Det er Litteraturcenterets nye rum på Godsbanen. Det er det, der skal være samlet omkring litteraturen på Godsbanen. Der skal være netværksmøder i det her rum. Der skal være kurser, workshop, små arrangementer, f.eks. bogreceptioner. Og så har Litteraturcenteret etableret en skrivekunstskole, og det er vi meget glade for, at vi også har fået den mulighed for at få et rum, hvor vi kan lave den slags kurser. Og det er lige åbnet i dag. Hvad betyder det for jer at have fået alle de her muligheder? Men det har, kan man sige, længe været et stort ønske, fordi litteraturmiljøet har været meget fragmenteret. Det var noget af det første, jeg fik at vide, da jeg startede på Godsbanen, at det er så uorganiseret, litteraturen. Så derfor har vi fået mulighed for ligesom at få organiseret litteraturen, netop med alle de her netværksmøder, men også netop at være med til at skabe noget øget produktion af litteratur. Og det synes vi er vigtigt med det produktionscenter. Hvad skal der til for, at det bliver en succes? Der skal det til, og det føler jeg sådan set allerede, der er sket i det her år, som Litteraturcenteret har eksisteret, at der kommer endnu mere synergi og dynamik i litteraturmiljøet i Aarhus. Man kan mærke, at folk begynder at kende hinanden på en helt anden måde på kryds og tværs, og der opstår samarbejdsprojekter. Og det vil vi gerne være med til at understøtte.